skal jeg starte det selv? Ja. Det går jo ikke til alle. Hvem skabte stjernerne på nattehimlen? At den kan lyse med blå. Hvem sætter stjernerne på nattehimlen? Og så finder man en ny bevægelse. Ja, ja. Og så står man stille. Hvem sætter stjernerne på nattehimlen? Og så tog vi hænder op, tager. Og så igen. Man bevæger sig kun, når de der kommer. Vi skal nok prøve at danse mere. Så kan vi prøve at tage deres. Skal vi tage værtsen med det samme? Skal vi tage med... Vi prøver lige at tage værtsen med min lille på en.